Derhjemme igen, hvor det er slut med at tvinge unge mænd til at stå ret som værnepligtige i forsvaret. Nu er der nemlig så mange, som gerne vil en tur i trøjen, at forsvaret kan besætte samtlige 6.500 pladser med frivillige. En afskaffelse af værnepligten, det har dog alligevel lange udsigter. Vi snakker den kommende liv, der. Session i Herning i dag. Nej, jeg snakker med far også. Jakob Andersen skal trække et nummer, der kan blive afgørende for en fremtid i forsvaret. 5.669. Men i dag er nummeret ligegyldigt. Jakob Andersen vil nemlig aftjene sin værnepligt, og han er klar til at melde sig frivilligt i dag. Jeg tror, jeg kan få en masse erfaring, en masse disciplin, og det er jo kun ting, der er gode at have med sig videre. Mit navn er Erik Lorentzen, jeg kommer. Ifølge forsvaret er det nu for første gang ikke længere nødvendigt med at tvinge nogen ind i forsvaret. Tusindvis af frivillige har besat pladserne. Værnepligten er i praksis sat ud af kraft, lyder det nu. PT, kan der være lang ventetid på at komme ind til det øvrige forsvar? På trods af danske tab i Afghanistan, stigende problemer med psykisk syge soldater og livsfarlige kampsituationer, så har tilstrømningen til forsvaret aldrig været større. Den ene årsag, det er vores missioner i henholdsvis Adenbugten med Absalon og i Afghanistan, og det er grunden til, at mange synes, at det kunne være spændende at få en oplevelse i forsvaret og bruge så værnepligten som deres første indgangsvinkel. Og den anden del, det er selvfølgelig finanskrisen, hvor folk står uden arbejde og ønsker at komme ind og aftjene deres værnepligt. I lande som Sverige og Holland er værnepligten allerede afskaffet. I stedet rekrutterer man her frivillige soldater. Kritikere frygter derfor, at kun hårdkogte Rambo-typer vil søge ind i forsvaret. Men det sker næppe herhjemme. Altså i så fald kan man sige, så burde de jo have et stort problem, hvor alle er frivillige. Så i princippet alle Rambo-typerne, de burde være på vej ind i forsvaret nu. Så det gode er jo så, at resten af samfundet er drænet for dem. Men jeg tror simpelthen ikke på den teori. Jakob Christensen har bestemt sig. Han melder sig her frivilligt til forsvaret. Lige meget hvad, så havde jeg på en eller anden måde nok taget et sabbatår, eller været ude at rejse, eller bare arbejde. Og hvorfor kan jeg så ikke lige så godt tjene mine penge ind hos militæret? Nemlig, det tænkte jeg også på, men jeg gad ikke alligevel. Forsvarsminister Gitte Lillelund Bech siger, at regeringen ingen planer har om at afskaffe værnepligten. Nå,